Ja, det fede ved cross, det er nok, at der er altid nogle forskellige baner. Der er altid nogle forskellige ting, der kommer til at afgøre, hvem der vinder. Og så er det benhårdt. Jeg håber selvfølgelig ikke, at det bliver tæt. Jeg håber, at jeg kan få det rimelig godt hul til at starte med. Men hvis det så skulle blive tæt, så håber jeg, at jeg har styrken til at kunne lave hullet, hvor det skal afgøres. Jamen, det betyder utrolig meget for en crossfitter at have et team og folkene bagved, der hjælper en. Ellers så vil det slet ikke være muligt at kunne køre det på et særligt højt plan. Ja, jeg har rigtig meget med far med, fordi at, det er nok mest ham og mig, der står for det. Ej, det er nok også lige så meget et familieprojekt end et far-søn-projekt. At det er også familien derhjemme, der er en stor del af det. Ja, sponsorerne betyder rigtig meget for mig. Hvis jeg ikke havde sponsorerne, så ville det ikke være en mulighed at kunne tage alle de udlandsløb, som vi har gjort. Ja, hvis jeg ikke skal vinde i dag, så har jeg lyst til at sige, at der skal mekaniske problemer til. So welcome to the fire. I'm the one with the light. Feel it burning through your veins as we're walking through the flames, getting higher. So welcome to the fire. Welcome to the fire. Feel it burning through your veins as we're walking through the flames, getting higher. So welcome to the fire. Der skal ringes efter en ambulance. Der er ikke nogen her, der har ringet efter en ambulance. Ja. Okay, Thomas, jeg kan gøre det. Jeg har en hånd fri. Jeg ringer efter en ambulance. Jeg kan bare huske, at han har haft puls på 200, ikke? Det sker ikke.